Inden vi overhovedet starter den her video om den nye BMW iX2, så vil jeg gerne lige slå et slag for at følge Kuffert og Kørehandsker om på Instagram. For hvis du følger Kuffert og Kørehandsker om på Instagram, så kan du se, mens jeg tester bilerne, jeg lægger billeder op, og så spørger jeg også tit, hvad vi gerne vil vide om. Og der er et hav af følgere, der har stillet spørgsmål til denne her iX2. Der har selvfølgelig været de klassiske spørgsmål om pris, varianter og rækkevidde. Så er der nogen, der spørger ind til bagagerummet. Så er der også en enkelt, der spørger, om den er lige så dårlig, som Joachim Stender siger i hans test af den. Og der må bare sige 1. Nej, det er den ikke. 2. Når Joachim Stender laver test, så er underholdningen vigtigere end blikket for den, der sidder derude med en 500.000 og overvejer helt konkret at købe den her bil. Jeg er vild med Joachims talenter og den måde, han laver motorjournalistik som underholdning på. Det er så fedt. Men det er ikke altid, jeg nødvendigvis vil sige. Hvis du overvejer at købe de modeller, han tester, så sørg lige for at se en test eller to mere. Bare lige for at få et bredere perspektiv på bilen. Det er egentlig bare det, jeg prøver at sige. Pointen er, følg Kuffert og Kørehandsker om på Instagram, så får du mulighed for at stille spørgsmål. Og mine test bliver federe, fordi når jeg har jeres spørgsmål i baghovedet, når jeg kører og laver testen, jamen så får vi også flere ting med, og så er vi sikre på at få alt det, I gerne vil vide om modellen med. Og lad os så lige se på den nye BMW iX2. Det her, mine damer og herrer, det er BMW iX2. Altså en X2, som er elektrisk. I'et står for elektrisk. Den kommer også som almindelig X2 med benzinmotor, men let's be honest, i Danmark der giver det ikke rigtig mening med vores afgiftssystem. Og lad os bare starte der, hvor skoen trykker. Den her tagform, ikke? iX2 er jo en coupé-udgave af BMW iX1. Og det, der er med de her SUV-coupéer, ikke, det er, at de er som oftest dyrere end de biler, de er baseret på, og så er de mindre praktiske. Prøv at se den der faldende taglinje. Og jeg er personlig ark modstander. De eneste fjulstrækslignende biler, der må have sådan en taglinje, det er biler, der stiller sig start i Dakar Rally. Ellers så synes jeg bare, det er decideret åndssvagt, fordi at coupéer er meningen, de skal være sådan der for at lave bedre aerodynamik og få, hvad hedder det, tyngdepunktet lavt på en almindelig sedan-model, ikke? Og når du tager udgangspunkt i en SUV med en front, der er så høj her, så er det jo helt ligegyldigt det der. Det er bare åndssvagt. Spoileren her. Hardcore shit. Nå, den kommer både som en e-drive 20 og en x-drive 30. Det her er x-drive 30, men det vender vi lige retur til. Vi kigger lige på bilens praktiske dyder først. Voila! Og bagagerum, automatik. Fint, velfungerende, der er rimelig god plads. Og her ligger der Kuffert og Kørehandskers automobil årbog. Og det er den helt nye. Hvad siger I, hva'? 300 sider fyldt med de fedeste historier. Her er jeg i Spanien i en Xpeng G9. Der er nogle drømmegarager i Sverige i en Polestar. Oha, jeg's drømmegarage igen, både Uffe Holm og Brian Holm. Der kommer med drømmegarage, og så er der selvfølgelig noget Ferrari-værk. Alt muligt godt ude at køre i skoven og mose rundt. De gamle, klassiske mudderbrydere, Alpine, alt muligt godt. Og her bag, hvis du er ude for at skulle købe en bil i markedet, så her har du alle bilmærker og alle bilmodeller og min mening om dem. Og hvis du vil vide mere om bilen end bare det, der står, så kan du bare lige tage et billede af QR-koden. Og så går den på YouTube, og så får du hele YouTube-videoen direkte på din telefon. Smart, ikke? 349 ind på Kuffert og Kørehandskers website. Og bestemt med det vundt. Det var bagageraven, så har vi bagsædet. Man kan altid godt frygte for hovedhøjden, når man laver en coupé-udgave. Men jeg kan sidde her, jeg er 1,81 meter høj, og jeg kan lige sidde her uden at rave på, men bare jeg er 1,84 meter, så vil det begynde at være problematisk. Her, støtten her, den er okay sæde. Det kunne godt være en lille smule længere, men det er jo ikke en kæmpe stor bil. Men det er markant bedre, end det er i f.eks. Mercedes EQA, som jo er en af konkurrenterne. Ruden her, den er ikke så høj. Man sidder og føler, at man kigger ud af en lem i en kampvogn, men det er jo fordi taglinjen falder, så kan du ikke rigtig få meget mere rodeareal. Pladsen er sådan set okay. Den er ikke overdådig, men det er jo heller ikke en kæmpe stor bil. Men det spiller egentlig meget godt. Jeg kunne godt sidde heromme på, også på en længere tur, men jeg vil godt lige have haft lidt længere sæder, en lille smule højere her, så det lige har støttet tanden bedre på mit baglår. Materialerne er virkelig, virkelig lækre. Nu er det her også, hvad hedder det, en M-Sport udstyrsvariant, men altså rimelig nice. Jeg er dog ikke så vild med den lyd, den siger, når den lukker døren, med, fordi det lyder ikke sådan rigtig. Nå, inden vi kigger om inden foran, så kan vi lige se på designet her foran, ikke? Fordi jeg
stiller altid spørgsmål om på Instagram, inden at jeg går ud og optager videoerne, hvad vi ved om den her bil, og så er der nogen, der spørger, kan man få en grill, der ligner mere noget, der står Weber på, end det her? Og det er en stor grill. Men BMW's nyere er for nedadgående, så de bliver fra nu af kun mindre og mindre og mindre. Men jeg synes egentlig, den ser, jeg synes faktisk, den ser okay ud. Det er lidt brutalt. Lidt sådan in your face. Men det er en BMW SUV med coupéform og over 300 hestekræfter. Det skal være lidt in your face. Men når man ser den her fra siden af, ikke, så er der en anden ting, vi skal snakke om. Fordi jeg kaldte, da jeg kørte den første X2 tilbage i 2018, kaldte jeg den mest velkørende SUV på markedet overhovedet. Og det var den også, men det var den, fordi det faktisk ikke rigtig er en SUV. Den her bil, ikke, den er over 10 cm lavere end BMW X3. Og den er kun... Den er under 5 cm højere end BMW i5. Så ja, I kan godt kalde det en SUV igen, men faktum er, at den er altså ikke meget højere end en BMW i5. Så det snyder lidt, og det forklarer, hvorfor den kører så forbandet godt, men det vender vi lige tilbage til. Kabinen her er den her lyd, ikke? Ikke sådan rigtig BMW. Det kunne jeg godt have vasket bilen inden. Ja, men det er pollensæson, så man lader den stå i kvarter under et birketræ. Sådan ser den ud igen. Her, kabinen, der er en startknap. Det kan vi jo godt lide. Whoop, så vågner alting op til død. Her igen, ret lækre materialer. Her, der er der dog sådan noget, jeg har brugt over på andre bilmærker. Det er, når sådan, at den plastikken bliver meget anderledes i farven end den plastik. Jeg synes, de her plastikknapper ser lidt billigt farvet-agtigt ud. Det er bitte små detaljer. Men det her materiale kan jeg godt lide. Det kan jeg også godt. Der er knapper til vinduer, knapper til spejle, knapper til lås op, knapper til det lys. Et ret med rigtige knapper. Og så her, har du den herinde. Så der står der noget. Advarsel om hastighedsgrænser deaktiveret. Ingen bim, når man kører 52 i 51 km i timen zone. Head-up display, det er ekstra styr. Det her, det er klassisk BMW kabine. Det er sådan, man gør det, og det er i forskellige størrelser, sådan de fleste BMW'er ser ud. Det er meget, altså her, der ligner den jo dybest set bare en X1'er, og det er egentlig okay, de her sæder er super nice. Så er der en QI-lader hernede, som er langsom. Min yngste søn går meget op i det der med at kunne lade mobilen, når man kører bil. For det er rigtig tit, at hans telefon den er flad for strøm, for det er den, når man er teenager. Og han er dybt undervældet. Altså, vi kørte 25 km i går, den fik 2% eller sådan noget. Den lader virkelig langsomt. Og hvis du hører podcast eller bruger dit Apple CarPlay, mens du kører, så er det lige før, den bare kun kan holde ladestanden. Der må jeg bare sige, at kinesiske elbiler de er noget mere hardcore. Der er nogle af de nye, der har 15 watt ladere i stedet for. Ja, kopholder. USB-C-stik her til din drive mode, så dine ting og sager, om volumenknap man kan dreje på, det vil godt lide, man kan vælge næste sang på et knap. Altså der er ret mange fysiske elementer, det samme her, ikke? Du har til, hvis du skal køle eller varme kabinen op, når du kommer ud om morgenen, forud og bagud og sådan noget. Det fungerer altså rimelig nice. Systemet, bum, man er hjemme her, så kan man have forskellige indstillinger, hvad man vil have. Her er sådan widgets. Centrerer bilen, bum, der er Apple CarPlay, media, telefon, det har jeg ikke lige slået til, Navi. Det er okay, jeg synes det er hurtigere i en BMW i5, vi skal være helt ærlig. Den kører formodentlig med en større processor, og så har du selvfølgelig her mulighed for at lægge dine egne apps ind, hvis det er det, du gerne vil. Men lad os, og så her selvfølgelig, Air Console Games, det vil sige, at du kan bruge din mobil til at sidde og spille på, hvis man sidder og spiller, mens man lader sin bil og ikke tisser og køber kaffe, som vi voksne mennesker gør. Men der kan selvfølgelig være forskellige tilgangsvinkler til det. To gode kopholdere, udmærket med plads her under her også. Bum og bum. Lad os gå ned og køre i den og tale lidt om forbrug og priser og den slags. BMW iX 2 er, som id i navnet indikerer, jo en elbil. Batteriet er på 64,8 kWh. Det ligger hernede under, hvor jeg sidder, og det er den både i den lille og den store udgave. Den kommer som eDrive 20 med 204 hestekræfter og forholdstræk, og så den her xDrive 30 med fjolstræk og 313 hestekræfter. Ja, og altså fjolstræk. Og ved ikke, hvad skal man vælge? Det kan vi lige vende retur til. Jeg synes egentlig, at jeg har været rimelig tilfreds med at køre i den fjolstrukne udgave her. Udgaven
dens rækkevidde er på lige omkring 430 km WLTP med det udstyr, den står i her. Og realistisk set, når jeg har lavet den helt op, så siger den til mig, at jeg kan forvente at køre 390 km, sådan en solbeskinnet senforårsdag som den, vi har i dag. Og realistisk set, når jeg kører i den, det passer sådan set meget godt. Mit forbrug ligger på en 16-17 kWh per 100 km, når jeg kører den stille og roligt forsigtigt, og det giver lige under 400 km. Man kan så sige, jamen ho, hvis jeg nu køber en Audi Q4 eller en Tesla Model Y, så får jeg næsten 100 realistiske kilometer ekstra for pengene. Og det er rigtigt, det gør du. Så hvis du er typen, som skal bruge din BMW iX2 til bare konstant at ligge og krydse landet, så er den måske ikke, altså så vil du måske godt have en, der havde lige lidt større batteri. Og det skal også siges, at på ladefronten er den heller ikke markedsledende. Hjemme gør den det selvfølgelig på 11, mens at du ude kan lade med op til 130 kW. Det gør, at det tager lige lidt mere end en halv time at få den ladet fra 10-80% i en hurtig lader. Det er jo også snyd, fordi at når batteriet ikke er større, så er det lettere at nå 80% på 64 kWh batteri end på en 77 kWh batteri. Faktum er bare, at det tager længere tid for dig at få ekstra motorvejskilometer på denne her, end hvis du køber en Tesla Model Y eller en Audi Q4. Den er marginalt hurtigere, men en lille bitte smule hurtigere. Den har forskellige drive modes, og her er det, vi kommer derhen til, hvor iX2 har sin egen virkelige raison d'être, sin egen unikke kvaliteter. Det er nemlig, når man trykker My Modes. Vi skal prøve Relax Mode senere, for det er med hilarious. Men det er noget andet. Så trykker vi over i Sports Mode. Så kommer, hvor vi har en simmer soundtrack, fordi hey, that's the way it is. Men her, ikke, der kan man mærke, at det er BMW, der har været i gang. For det første er den hurtig. Goes without saying, 313 hestekræfter. Det er klart, selvfølgelig er den hurtig. Den bremser også godt, men måden, den lige snupper sådan en her S-kurve på, ikke, det er altså med minimal body roll, godt vejgreb, den griber så hurtigt ud af dækkene. Og så kan man sige, ja, der er kørt den. Så effektiv er den. Der kørte den første X2 nogensinde, ikke? For en 5 år siden. Der kaldte jeg den for den mest velkørende SUV overhovedet. Men det er jo fordi, den snyder, for den er jo ikke reelt set en SUV, når den er så lav, som den her er. Og højde har i den grad noget at sige, når vi taler om køredynamik, fordi jo lavere tyngdepunkt, jo lettere er det bare at komme rundt om hjørnerne. Og det vil alle, der har prøvet at løbe hurtigt på par stylter og skulle rundt om en kurve, jo kun ikke genkende det til, som om nogen som helst løber på stylter i 2024. Men I forstår, hvad jeg mener, ikke? Jo højere man er, en giraf har bare sværere om at runde en kurve end en leopard, selvom de rammer den med 40 km i timen. Så det er ikke så mærkeligt. Dertil skal selvfølgelig lægges, at BMW bare er fucking amazing, når det handler om at sætte undervogne op. De er i en liga nærmest for sig. Men deres fokus er også på, at det skal være sjovt. Og selvom man putter den over i relax mode, så får man jo den her lidt irriterende. Lyd, når man kører. Så er det jo ikke, fordi køreoplevelsen er væsentlig anderledes, end du får den der irriterende. Lyd. Og undervognen er, som undervognen er. Og ja, den er skarp i en hurtig kurve, men hvis man lige kommer til at køre ud over kanten af vejen her, så er den også sådan fairly brutal. Især hvis man sidder på bagsædet, har jeg lavet mig fortælle for nogle af dem, der har haft fornøjelsen af en tur på bagsædet i bilen her i løbet af den uge, jeg har testet den. Det er altså ikke den mest komfortable mellem store SUV på markedet. Så hvis det er komfort, du vil have, jamen så er det nok Mercedes EQA eller Audi Q4 e-tron, du vil have i stedet for. Hvad siger I jo til den der sådan zen-agtige lydtone på relax-indstillingen? I teorien skulle man blive mere afslappet. Jeg bliver bare en lille smule irriteret, hvis jeg skal være helt ærlig. Og så får jeg lys i hovedet, fordi de går godt lige stadigvæk. Hvem ved, jeg putter en masse pianolagt der, hvor solen rammer, så får man op i hovedet. Don't freaking do that. Det er bedre end i5'er, men det er stadigvæk en lille bit smule irriterende, at man sidder her og bliver blændet. Fraprisen er 430.000 kroner. Så skal man op lige og have
Jeg er ikke så god til foretrukne BMW'er, det må jeg bare sige. Jeg har kørt iX1'eren med forstræk. Den er mere effektiv selvfølgelig, men det er altså ikke særlig meget. Og ja, jeg vil egentlig hellere have den med lidt mere power og fjolstræk, så man får en lidt mere bagstræk biased køreoplevelse. Men det er en smagssag. Men jeg vil gerne op i den her xDrive 30, så er vi over 500.000 kroner, så skal du lige have noget udstyr. Den skal have den som M-Sport, fordi så er undervogn og styretøj og sæderne og rat og sådan noget. Det er bare lige tanden mere. Og så har vi en bil, der er oppe og flørte med de 600.000. Og det er mange penge i et segment, hvor du kan få en i er en Tesla Model Y Performance til under lige under 400.000 faktisk, ikke? Altså det er svært at retfærdiggøre, ikke? Også fordi døren siger ikke svung, som den gør på en stor BMW, den siger bare klok. Det er selvfølgelig jer. Det er jeres sparepenge. Det er jer, der skal tale med Santander, når I skal have finansieret jeres bil, eller hvordan I gør det. Så det er selvfølgelig jer, der bestemmer, hvordan og hvorledes I gør det. Men den er ikke som sådan et godt køb. Men nu har coupé-SUV'erne heller aldrig nogensinde lanceret sig selv som gode køb. Så iX2 her er måske sådan lidt mere en niche-foretelse, som ikke skal ud og konkurrere med Tesla Model Y og markedsandel. Og så Tesla har jo ikke samme brand value i min optik, som en BMW har. Men det er så en anden snak. Jeg kan sagtens forstå dem, der vælger den, dem der synes, det design er fedt. Hvis du er til coupé-formede SUV'er, så ser den her faktisk rigtig godt ud. Den kører rigtig godt. Så dem, der skal købe den her, er dem, der virkelig, virkelig værdsætter den skarpe køreoplevelse. Dem, der værdsætter ikke så meget den her relax-mode, men mere Hans Zimmer over i sport. Bloody hell. Ja. Over i sport-mode. Den der lyd, ikke? Der værdsætter, at den griber fat lige med det samme, at den er lidt bagstræk biased, at den giver dig et køredynamisk smil på læben. Det er det, den kan. Det er det, BMW iX2 er sat i verden for, og det er derfor, du skal køre den. Hvis du kører den frisk på motorvej, så snapper forbruget i øvrigt op i retning af 20 kWh per 100 km, men det er bare sådan, det er, når man kører på motorvej og har et Weber-grill smil, som den her bil har ude foran. Jeg er egentlig ret vild med den, men jeg vil nok overveje at købe en iX1'er i stedet, fordi så får du både gode køreskaber og lidt mere praktisk anvendelighed. Men hvis du aldrig nogensinde bruger det bagagerum eller bagsædepladsen og bare synes, at coupéformen er den fedeste, jamen så giver iX2'eren jo mening. Men det er lidt en nichebil til dem, der ikke ligger og krydser kongeriget tid og utid, fordi som sagt, dens rækkevidde og hurtigladede talenter er ikke markedsledende. Tusind tak, fordi I så med. Husk at skøjte ind forbi og køb Kuffert & Kørhandskers automobilårbog omme på webshoppen. Det var den, I så i bagagerummet tidligere i videoen. Og ellers er der ikke så meget andet at sige. Husk at abonnere. Husk at gå ind på Instagram og følg Kuffert & Kørhandskers. Og tusind tak, fordi I så med.